93. 93. Zavisne rečenice sa li. Bisætninger med om. Ne znam da li on mene voli. Jeg ved ikke om han elsker mig. Ne znam hoće li se on vratiti. Jeg ved ikke om han kommer tilbage. Ne znam hoće li me nazvati. Jeg ved ikke om han ringer til mig. Voli li on mene ipak? Mon han elsker mig. Hoće li se on ipak vratiti? Mon han kommer tilbage. Hoće li me on ipak nazvati? Mon han ringer til mig. Pitam se, misli li on na mene? Jeg spørger mig selv, om han tænker på mig. Pitam se, ima li on neku drugu? Jeg spørger mig selv, om han har en anden. Pitam se, laže li on? Jeg spørger mig selv, om han lyver. Misli li on ipak na mene? Mon han tænker på mig? Ima li on ipak neku drugu? Mon han har en anden? Govori li on ipak istinu? Mon han siger sandheden? Nisam sigurna, voli li on mene zaista? Jeg tvivler på, at han virkelig kan lide mig. Nisam sigurna, hoće li mi on pisati? Jeg tvivler på, at han skriver til mig. Nisam sigurna, hoće li me on oženiti? Jeg tvivler på, at han gifter sig med mig. Voli li on mene zaista? Mon han virkelig kan lide mig? Hoće li mi ipak pisati? Mon han skriver til mig? Hoće li me ipak oženiti? Mon han gifter sig med mig?